Fordi vi kommer nok tirsdag så. Ja. Både mig og Christina regner med. Super. Så du har styr på hende? Yes. Den har drillet i den efter på det sidste. Ja. Og så faldt hun ind over. Ja, og det siger mig. Så det bedre, at de lige fandt lige her nogle ture. Så fortæller mig om det. Ja, men så begynder vi også at stoppe. Og så lidt med, at vi også Næste rytter, vi skal starte, start nummer 21, Trine Hvidgaard Sørensen. Start nummer 22, Camilla Vinter Bedsholdt klar bane. Og start nummer 23, Cecilie Fontenay Bedsholdt klar i studiet. Ja, ja.